Vi vil gerne fortælle lidt om, hvad vi har lavet i dag. Første dag på Plan Crawl, Plan 2014. Vi startede på Plan Plex, hvor vi besøgte nogle rigtig søde spejder, som lige var ankommet til lejren. Ja, på Plan Plex, der har de et tema med noget... De har borgmestervalg med 3 ledelsestyper. Der er Dirk T. Ater og Lars E. Fær og så videre. Så de får præsenteret de 3 ledelsestyper. Og så tog vi videre til ned mod Stævninghus, hvor vi har været resten af dagen. Yes, og vi har været på Plan T her på Stævninghus, hvor de har 2 kurser. Et Plan 1 og et Plan 3. Vi har tilbragt det meste af dagen med Plan 1'erne, hvor de har leget lidt og bygget legeplads, og så har vi været I aften der vil jeg vise jer nu skal I lige holde på en hemmelighed. En helt fantastisk maskine, der gør det muligt at rejse ind i folks hoveder. Brug en frivillig, til vi kan rejse ind i hovedet på. Hvad hedder du, unge mand? Jeg hedder Jeppe Jeppesen. Ja, det er ikke prøvet før. I skole på et tidspunkt. Ja! Alle sammen går derind. I skal prøve at blive venner med hans hemmelige ven. Så godt, Salper, fordi så vil du lige prøve at smage en af de der. Jeg kan godt prøve. Hvor mange var der? Hvordan er det? Ned med den. Bare ned med den. Her hos mig, der skal jeg lige bevise, at I er modige nok til at klatre op i mit spind og overvinde de højder, som jeg vil også have. Jeg sidder på nummer 3. Hvorfor går hele tiden så op igen? Du ved, hvad koden er. Okay, Er det bare en tilfældig, man skal tage? var det isvafler? Isvafler. Du må vente på det. Wow. Tusind tak skal I have, fordi I var inde og hente Jeppe. Det var en... Tak. Jeg har ventet længe. I morgen, der tager vi op til Plan Panik, hvor vi starter i morgen. Ja, det glæder vi os meget til. Men nu skal vi også snart til at se. Hej. Godnat.